Er vi i gang? Nå, der kan man bare se. Velkommen til årets draft lottery. Det er 2013-sæsonen, vi skal i gang med. Jeg tror, yderligere introduktion er overflødig. Vi er her alle sammen, og vi ved, hvorfor vi er her. Så lad os tage et kig på, hvem vi er. Og vi har MC direkte fra Aarhus. Må jeg bede, pas partout og pas på tid, de to dværge.